Linde! Tillykke med det. Hvordan har du det lige nu? Fedt. Fedt. Det er meget god følelse. Ja, kan du beskrive følelsen? Altså, det er sådan helt... Altså, jeg har nærmest ikke sådan forstået det endnu. Sådan. Hvem træner du hos? Natasha Kopp-Mosen. Og hvor meget træner du hos hende? Sådan helt stort. Mm. Hvad er dit næste store mål? Kom med til NM på min hest næste.